Vi skal se på, hvordan vi laver en investeringskalkyle og hvordan vi udregner kritiske værdier. Vi går ud fra opgave 3317, og jeg har hentet Excel-arket ned. Men det går i bund og grund ud på Christine Poulsen her, som skal starte en forretning og forventer en årlig omsætning på 1,6 millioner med en bruttoavance på 45%. Hun har nogle forskellige omkostninger, og det koster noget at gøre lokalerne klar til at drive forretningen. Det første vi skal gøre, det er at beregne det forventede årlige overskud i forretningen. Så vi går over i Excel-arket, spørgsmål A. Først skal vi selvfølgelig regne omsætning, og det er de her 1,6 millioner forventet. Så skal vi trække vores vareforbrug fra, og det er så vores omsætning gange 0,55, fordi det må jo så være 55%, når bruttoavancen skal være 45%. Og det er så lige med vores bruttofortjeneste. Når vi trækker dem fra hinanden. Så skal vi have trukket vores kontante kapacitetsomkostninger fra. Der har vi husleje. Vi har løn og øvrige. Huslejen, det er jo så 12 måneder gange 15.000. Lønnen er 12 måneder gange 30.000, og de øvrige, det er så 12 måneder gange 6.000. Så i forhold til vores overskud til at være bruttofortjenesten minus vores omkostninger. Så er så et årligt overskud på 108.000. Det næste vi så skulle gøre, det var at beregne investeringskapitalværdi og vurdere, om det vil være lønsomt at investere i forretningen. Jeg har opstillet en tabel, der er klar til, at vi kan lave vores investeringskalkyler heri. Første kolonne er årene, og den her investering forventes at holde i 10 år, så derfor er 10 år nedad og slutter med en i alt række ned i bunden. Næste kolonne er investeringsværdi og skrabværdi, indtjening, nettobetalingsstrøm, faktoren vi skal gange på nettobetalingsstrøm for at få nutidsværdien, og så selvfølgelig endelig nutidsværdien. Så det første vi skal gøre, det er at finde vores investering, og den er så minus indretning af lokaler plus det koster inventar. Så den samlede investering er altså 450.000, og den skal jo stå med minus foran. Vi forventer ingen skrabværdi, så vi får altså en samlet investeringsskrabværdi på minus 450.000. Vi trækker lige den her hen for at få det til at ligge sammen i bunden. Indtjeningen, det blev vi enige om, at det var 108.000 om året. Hvis vi låser cellen, så kan vi bare trække den. Selvfølgelig ikke i år 0, det er først i år 1. Så vi får altså en samlet indtjening på 1.080.000. Nettobetalingsstrømmen, den finder vi ved at summere på denne led. Lige i den her opgave er der ikke så meget at komme efter. Ofte vil vi have en skrabværdi hernede for eksempel, sådan at vores nettobetalingsstrøm i det sidste år bliver anderledes end i de andre år. Det næste vi skal gøre, det er at udregne vores faktor, og det gør vi ved at sige 1 plus vores kalkulationsrente, den låser vi lige den celle, og divideret med 100, fordi så bliver det 0,15 vi ligger til i stedet for 15, i og med vores rente virker 150%. Og det skal vi opløfte i minus vores år, sådan at den første bliver opløftet i minus 0, år 1 bliver opløftet i minus 1, år 2 bliver opløftet i minus 2 osv. Vi trækker bare cellen nedad. Nutidsværdien finder vi ved at sige nettobetalingsstrøm gange faktor. Og trækker. Vi ender altså med at få en nutidsværdi i alt på 92.000. Da den er positiv, så betyder det, at vores investering er lønsom. Ja, der er ikke så meget mere at sige til det. Det næste vi vil bede om, det er at beregne, hvor stor den årlige omsætning mindst skal være, for at investeringen er lønsom.
Måden vi finder den her på, det er ved at gå ind i fanen data, ind i what if analyse og vælge målsøgning. Her skal vi så angive vores målcelle, og det er så vores samlede nutidsværdi i alt, altså kapitalværdien. Den skal være 0 ved at ændre cellen, og det var så vores omsætning, vi blev bedt om at ændre, så det er altså cellen heroppe, der skal ændres. Excel regner og finder ud af, at omsætningen minimum skal være 1.559.252 kroner om året, for at vores nutidsværdi er 0. Hvis vi udregner kritiske værdier for flere forskellige faktorer, så kan vi jo sige, vi skriver omsætning 1.559.252. Så kan vi rette den tilbage til 1,6 millioner og lave en målsøgning for nogle af vores andre tal. Det kan for eksempel være, hvad vores husleje maks må koste, hvad vores lønninger højst må være. Vi kan også udregne vores rente, altså hvad vores interne rente er på investeringen, og på den måde lave en oversigt over de kritiske værdier. Herover der kan vi altså så starte med bagefter regne ud de 1,6 millioner minus det må være. Det må altså afvige med 40.000. Det vil altså sige en afvigelse på lige knap 3%, altså 2,5%. Så der skal altså kun en lille afvigelse til her, før vores investering ikke længere er lønsom.